Jeg synes, det har set utrolig overbevisende ud de gange, jeg har set ham, så lad os krydse fingre på skulderen, og så sats på, at han kan komme ind og dominere den her kamp, og så vise det danske publikum, at han er helt tilbage. Kampens dommer er svensker, men hedder Mohamed Leani, og Carlsen og Artas har begge to haft en lidt skidt sæson i år. Carlsen har kun vundet en kamp, det var over Wayne Black nede i Adelaide, men Artas har slet ikke prøvet at vinde endnu i den her sæson. Jeg håber, han heller ikke gør det nu her, hvor det altså gælder kampen mod Carlsen. Det er Artis, der skal starte med at serve. Kendes baghånd har tidligere været det sted, hvor man kunne hente nogle point, når man sad på om. Og første service. Helt sikkert ikke det sidste. Ja, den er så uhyggelig, den kickserveren har. Wayne Arso, den simpelthen virkelig kommer langt ud på kanterne. Og første parti ring til Wayne Arsos. Og kickserver, det er altså, når man giver bolden topspin, så den hopper så højt. Så det her, hvor den næsten er umulig at få fat i. Den hopper simpelthen over kendet. Så er det altså vigtigt, hvis han kan se, at han laver en skundeserve, en kickserve, altså han træder et skridt ind i banen, for simpelthen ikke, at den når at hoppe alt for langt ud på siden. Men det er helt klart, at Wayne Arsenal vil bruge sit serve-flugtspil, også fordi han kommer direkte fra grus i Argentina, så han er jo ikke spillet helt ind på underlaget. Så er det jo nemmere at tage med luften, fordi luften er nogenlunde den samme som i Argentina. Det er bare lidt varmere i Argentina. Han lader godt blive varmt henne i KB-hallen i aften. Carlsen, han står og bøller lidt med en vibrator i ketchen. Det er ikke noget legetøj, det er sådan en, der dæmper vibrationerne. Det har han altså brug for også med sin dårlige skulder. Det er godt spillet af Kenny Carlsen der. Der er godt set. Så er en dejlig skarp lukning. 15 lap. Og når man giver bolden bare en lille bitte smule skru, så mister den altså kun enormt meget hastighed. Ja, det er vigtigt at kende for en masse serve ind her, fordi han kvæl har problemer med skulderen, ikke har servet så meget på det sidste, så han ligesom får selvtillid med den fra start. Fordi der vil han helt klart være spilstyrende. Der har han et helt andet tryk end Wayne Arthur.
15. Første dobbeltfejl. Server i spil. Så han ikke får alt for meget selvtillid med den serve, Wayne Arthur. Så han bare kan stå og pille de server ned. Oh, 15 lav. Godt. Service nummer 3. Og den server er noget svært. Ser vi variationen først lige ved bolden, og næste gang masser af topspin. Den hopper fuldstændig væk fra Kenneth.
se, at hvis han skal tage initiativ fra baglinjen, Wayne Arsenal, så kniver det lidt. Imod sig, Carlsen. Ej, ja, det er altså ikke godt, som Wayne Arthur sagde, at komme ind med break. Så det er en meget, meget vigtig bold, det her. Ser den der ud af banen fra ulige side. Har sat den godt, den der. Han har slået lige på den der, så er den ret tør, den der første serv, han går med Wayne Arthur. Han også kan.
længere ind i banen. Og det gør altså, at han når at slå til den, inden den hopper helt op i antalshøjde. Sig mere ind i kampen og få sin procent en anelse i vejret.
Og så kan man altså se en anden ting også, at, at når han server igennem, så ligger den på omkring 180 km i timen, og der har han været højere op tidligere. Nok også meget klogt af ham, at han ikke slår hele vejen igennem bolden, fordi det giver altså nogle ordentlige ryk i skulderen. Hvis bare han kan få den ind med 180, ja, så er det jo også svært nok at have med at gøre. Og så placeret. Men en god start her, Carlsen, der for første gang i kampen fik fat i Arthur Sav. Og straks så var der altså bonus. Og fører altså nu 3-2. Skal selv holde sig.
4-2 til Carlsen, står den. Det er Wayne Arthurs, der server med ryggen til. Det ligger lige nu 30-15. Men Carlsen har altså brudt Arthurs en enkelt gang. Det er Copenhagen Open. Det er 2002. Det er Kenneth Carlsen, der er i gang med et lille comeback. Nu 40-15. Men han har fået meget godt fat i Wayne Arthurs serv. Efter en start, hvor Arthurs sad tungt, ramte mange første server, så han kom godt med her de sidste to partier, Kenneth Carlsen. Oh ja, den har vi set nogle gange, den der meget, meget tosskuldende serv ud af banen. Ja, jeg er lige ved at sige, at hans kickserv, tosskuldende serv her, Wayne Arthurs, den er næsten mere effektiv end hans hårde flade. Fordi den er jo til at tage med at gøre. Den her, der er jo alverdens mystiske krøller i den. Men med to spillere, der server så godt, så er det altså en fornøjelse at kunne se, at det er Carlsen, der har et servegennembrud. Her kan vi se, at han har fået hævet sin procent af første server. Lå på 40 på et tidspunkt, og nu op på 52. Der er selvfølgelig også kommet på dobbeltfejl. Skal måske vinde en lille smule flere af sine første server. Men ellers ligger det jo pænt ud at vinde 75% af sine point på anden server. Det er godt. Det er meget godt. Det er rigtig flot. Her ser vi den skulder, der har voldt ham så mange problemer. Og altså holdt ham væk fra turneringer i 2 år. Vendt sig tilbage i maj måned sidste år. Men har kun spillet 11 turneringer. Og det skyldes altså, at det ikke har været problemfrit at gøre comeback. Det er første gang, han er med i Copenhagen Open siden 1999. Men er den spiller, der har spillet næst flest gange herinde. 8 gange har han været med. Og i aften sætter han faktisk rekord. Det er så han den spiller, der har spillet flest kampe i Copenhagen Open. Det er hans 21. kamp, han er i gang med. Nu server han selv, og det er med nye bolde foran 4-3. Med 5-3 her i første sæt.
gang den der serv. På ulige side, så ud af banen. Altid en. Som regel altid i hvert fald et godt åben hos venstrehåndsspillere. Fordi
trin. Det er også det, ikke helt kontrolleret. Det er altså en af de første gange, han rigtig har lukket op for posen og sad hårdt igennem. Og det er et godt tidspunkt. For nu har han sæt bold, Kent Carlsen.
igen fra morgensiden. Det sikrer Kenneth Carlsen første sæt. Han skal bruge 42 minutter til det. 6-4 til Carlsen. Se her på hans forhånd dernede. Arthas. Den er altså skrøbelig. Ja, man kan jo ikke sige andet end, at det er et rimeligt sæt fra Kenneths side. Det er, kan man sige, det der har været problemet for Kenneth, det har været hans førstserver. Han plejer at få flere førstserver i spil. Han er oppe på 61% nu, det er meget pænt, men i starten var han helt nede omkring de 40%, så han har fået arbejdet den op nu. Men jeg synes, der mangler lidt skarphed i hans førstserver, men så har han taget godt på andenserverne, som så har hjulpet ham. Men det er helt klart, at det er altså et break, vi snakker om, og så er sættet faktisk afgjort. Så hvert serveparti i den her kamp, det er meget, meget vigtigt. Det positive, man så kan sige om det, det var, at han efter en start, hvor han nærmest ikke fik fat i en eneste af Wayne Arthas server, kom ind og fik lagt noget tryk på australierne i hans servepartier. Og udover det ene break, så har han jo faktisk haft et par muligheder yderligere for at kunne bryde Wayne Arthas. Det må da også give en lille smule tro på, at hvis det skulle lykkes australierne at bryde Carlsen, så er det altså ikke muligt at komme tilbage igen. Nej, det er bestemt ikke umuligt at komme tilbage, men det er bare, kan man sige, to gode server, der står her, så det er meget svært at break. Han kan tage med i tasken, Kenneth, og med i tankerne, at han altså indbyrdes har slået Wayne Arthas en enkelt gang før. Det er godt nok helt tilbage i 1999. Det er udendørs på hardcourt Tokyo. Vandt i to sæt. Også der vandt han med 6-4 i første. Dengang blev den så 6-2 i andet sæt. Ja, ej, var det godt spillet. Ja, det er også lidt forløst at Wayne Arthas det her. Godt nok er det en god idé med to gange samtidig, men der skal altså lige lidt tryk i den også.
lige kætjeren en lille smule længere frem, så havde den været der. Lige igen. Sideskruer, topspin i den serve. Endte næsten retning, når den rammer jorden. Og så en rigtig god første serve. Det betyder altså, at han lige får reddet første parti hjem her i andet sæt. Brinartes. Det er meget godt at kende lige her i første parti, andet sæt kommer ind og får lagt pres på Wayne Arthur i hans serveparti. Men får det desværre ikke. Ser den her. Kom meget længere ind i banen.
hastighed på den. Det er ikke farligt. På den tidspunkt, så kommer fejlene. Det er
Men det er jo, det er jo ikke umuligt at mere at gøre. Stille og roligt i ro og mag kan bygge spillet op, som Kenneth gør perfekt her, og så afslutter med en
super flugtning. Han er altså slet ikke presset ved baglinjen på noget tidspunkt. Fem dobbeltfejl nu også for Carlsen. Fem serier, så fem dobbeltfejl. Sætter han. Det er ud som om, at den gør. Gør det ondt. Venstre skulder. Kort fortalt, så er problemet simpelthen, at forsiden er for stærk i forhold til bagsiden. Det giver altså noget irritation og bøvl. Fokus på sin egen serv, og så er det jo altså ellers bare at hænge på.
at prøve at få nogle chancer i Wayne Arthurs serve. Og så måske, hvis Wayne Arthurs serve rigtig godt, så tage en anelse chance og rykke ud til den ene side og satse på, at den kommer der. Fordi stå i midten og vente på at se, hvor den kommer, så når man overhovedet ikke noget. Skal vende den her, og jeg har
så han smider ind her. Ej, var det stærkt, Kenneth Carlsen. Prøv lige at se her. Og så den der. Den kan han bare gå og kigge langt efter Wayne Arthurs. Og dejligt tidspunkt, nu kan han altså selv gå ud og serve. Så i anden runde af Copenhagen Open. Og en dansker, der faktisk har spillet sig frem i tredje runde, det er Eva Dyrberg. Og det er en stor WTA-turnering nede i Antwerpen. Og det er et rigtig godt spil. Hun har besejret verdens nummer 26, Anna Kremer fra Luxembourg. Nu har hun slået to top 100 spillere i træk. Først spillede hun sig igennem kvalifikationen, og nu ind i hovedturneringen, så i tredje runde. Flot resultat. Og Carlsen, han kan altså fortsætte de gode danske takter. Ja, hvis vi lige skal blive ved Eva Dyrberg, så kan man jo så nævne, at hun skal møde Jelena Dukic nu. Og det er jo en meget sjov oplevelse for hende, og specielt en rigtig god skalp, hvis hun kunne slå hende. Ja, så på et tidspunkt, hvor hun netop lige har annonceret, at hun ikke har nogen sponsor, og hun mangler hjælp, så går hun ud og markerer sig på den her måde. Det er jo den bedste reklame, man kan gøre. Og hun her, hun får også forhåbentlig noget at smile over i aften. Det er Carlsens kæreste, Trine. Nu kan altså serve sig selv i anden runde. Kom så, Carlsen. Nu skal de nære nye bolde. Ja, det er kun 30-0. God serve, Carlsen. Og det giver 3 røde-hvide matchbolde. Thank you.